skal ikke køre der. Se skiltet. Se skiltet. Se skiltet. Nej, se skiltet. Idiot. Han kører bare, hvordan man må. Røvhul. Der er ikke så mange, der tager det skilt seriøst. Nej, men han skal da ikke køre. Ja, det skal han jo være. Ja, jeg er enig. Tak for det. God weekend.